agent af IGG. Ja, fordi det er en ting. Lokalisere og samle hej-nøglerne. Brug nøglerne for ligesom at unlock Egg Raging Shark of the Sea Egg. Det er sådan gutter og gutinder. At lige pt. Roblox, så er der sådan noget ekon-agtigt noget. Fordi det er påske, eller lige opover i hvert fald. Jeg ved ikke, hvornår det er påske. Er det påske, gutter og gutinder? Skriv ned i kommentarfeltet. Og jeg har lige, jeg har lige været inde og spillet noget andet påske-relateret. Og det er sådan, at der var nogle af jer, der ligesom i kommentarfeltet skrev til mig, Torten, du skal tjekke Sharkbite ud. Der er ligesom sådan et æg-event. Og som I nok kan se, så fører ægget hernede til. Lige hernede til. Vent, Torten, du får den hat, jeg på. Ej, prøv lige at se hans hat. Den er da mega awesome. Prøv lige at se den hat. Det er simpelthen den, man får for at klare det, gutter og gutinder. Man får simpelthen en item, nemlig et æg. Og det er jo... Jeg tror, det er et æg. Jeg tror, det skal forme... Ja, jeg mener, det er et æg. Og jeg ved ikke rigtigt, hvordan man låser op. Det er noget med, at man ligesom skal finde nøglerne. Og jeg håber lidt, at ham der, Josef der, han er ekspert på ligesom at finde den. Du skal gå ind, hvad står der? Du skal gå ind i nøglen, der sidder bag hegn. Ej, det er bare løgn. Det er bare løgn. Skal vi bag en hej for lidt? Okay. Så vores formål med dagens episode er åbenbart at gå bag en hej. For at undgå at bespise, og så samtidig skaffe et æg. Øj, prøv at se, de har lavet lyserødt. det skal nok blive godt spændt. Jeg glæder mig allerede, og jeg tænker, vi skal tage en af de gode både, vi har. For ligesom at flere kan komme med. Jeg ved ikke rigtig, om skal man svømme bag en hej, eller skal man bare have båden bag en hej. Jeg er lidt i tvivl. Hvad er vores gode både? En god hurtig båd. Jeg tænker, vi skal tage submarine. For det er ikke... Hvorfor inviterer alle? Nå, men nu har jeg gjort det. Der er ikke plads til alle i det. Altså, vi tager genbåden. Vi tager genbåden. Det kunne være, at vi ligesom... Hvad skal man kalde det? Bare skulle sejle banen. Og så bygge alle nøglen. Det er i hvert fald det, vi så prøver på. Jeg ved ikke, om det er tilfældet, men nu må vi se. En her. Hvem var I dog? Hej. Så I det? Jeg så ikke, hvem det var, der blev valgt. Hej. Jeg ved ikke, om jeg viste det. Nej, hallo. I skal jo ligesom... Nej. Det er mega... Hej. Så I det? Hej. Den har... Halløj. Hallo, gå væk. Gå da væk, ja. Så det der, det er nøglen. Skal man bare sejle ind i den, måske? Nej. Ja, det er også akavet. Kom her. Ja, tak. Vi fik den. Så kan du lære det. Så kan du lære det, hej, bedte. Så kom, din gigantiske hej. Du er færdig, siger jeg til dig. Okay, så ved jeg ikke rigtig, om vi klarer det her. Na. Hvad skal der ske, for vi ikke dør? Kom da, Megalodon. Nej, vi døde til Megalodon. Eller Megalodon. Nej, vi døde til en Megalodon. No. Men vi har sådan set allerede klaret det, har vi ikke? Vi har fået nøglen. Har vi ikke? Lad os lige se. Skal man få nøglen og overleve? Nej. Hvor er det cool, vi ses. Lad os se det her. Det der, det var nok den hurtigste event, jeg nogensinde har prøvet. Men prøv lige at se det her. Det ser mega awesome ud. Okay, nu må vi have ligesom at fået nøglen, ikke? Og skal vi ikke prøve at gøre det, at vi hjælper andre med at få nøglen? Og så se, hvor mange vi ligesom kan hjælpe til at få nøglen. Eventuelt, hvis vi bliver valgt hej, så vælger jeg bare... Okay, så vi gør det, at vi sørger for, at vi bliver valgt hej. Og så står vi helt stille, og så giver vi alle på serveren en nøgle. Skal vi ikke gøre det? Hvis du ved hvad, sådan. Aha. Og så skal vi lige til dem på serveren. Okay, der er mange på serveren. Okay. Så skal jeg lige til dem. Jeg har lige sagt, at næste gang jeg har hej, så kan de bare komme og få nøglen helt gratis. Uden nogen problemer. Boop. Tillykke. Du har fået Egg Raging Egg of the Sea. Og jeg tænker samtidig med... Skal vi ikke lige gøre, så vi har hatten på? Det tænker jeg lige, vi gør. Overlevende var Ali. Kan have Mohammed og en eller anden Esp, tror jeg han hed. Så jeg som sagt til dem, at næste gang jeg hej, så kommer I bare for nøglen. Og jeg ved ikke rigtigt, hvad for en, skal vi så tage den normale hej, eller skal vi tage en gigantisk hej? Så folk de ligesom kommer og tager nøglen. Jeg ved det ikke.
Jeg har ingen anelse. Vi kunne tage mosasaurusen, ikke også? Den er hurtig, men hvis vi nu er op imod mudder. Hvis vi nu er op imod mur, ikke også? Hver survivor, der ligesom bliver ramt, respawner som hej. Jamen, det er lige meget, fordi vi kommer ikke til at drikke nogen. I hvert fald ikke før, det er collectet nøglen. Og jeg ved ikke rigtigt, om der er mere end en, der er collectet nøglen. Åh, det er også der blev hej. Ja, tak. Vent, jeg havde ikke engang selectet en hej. Ja, det er akavet. Jeg har valgt skildesjagt. Kan jeg nå mosasaurusen? Megalodon? Kan vi nå Megalodon? Megalodon, den var dårlig til at ramme, så det kunne være, at det er lidt nemmere med Megalodon. Jeg ved ikke, om vi har nået det, eller om vi ligesom vælger, inden at vi bliver hegn. Nej, det kunne vi ikke. Vi kunne ikke nå det. Og her bagved er kigen. Okay, så hvis vi gør det, at hvis jeg kommer der hente kigen, så bliver vi bare lige her. Det meste af runden. Og så håber jeg på, at folk vil collecte kigen. Vent, der er nogen, der prøver at dræbe mig. Hvem er det? Det er ham her. Det er ham her. Det. Så kom. Så kom. Hapset. Hvem var det, jeg dræbte? Det er nemlig sådan, at jeg har givet folk sådan tid til at få kigen. Vent. Hallo, vil du have kigen? Der er ikke rigtig nogen i den båd der. Hvor er de ellers henne? Øj, der er en herinde. Hallo, det er måske også lidt fartruende, vi kommer som en kæmpe skelethej. Og så spørger om de gerne vil have kigen. What, der er tre, der døde på en gang? Er det fordi, jeg sådan var langsom, eller hvad? Jeg har ingen... Nå ja, det er, når jeg inficerer en, så er der flere, der bliver hejere. Ej, det havde I ikke glemt. Hvorfor er det godt? Nej. Så ved jeg ikke rigtigt. Der er en her. Og... vi får alle sammen nøgler. Ej, det er cool. Det er cool, vi alle sammen får nøgler. Det synes jeg er vildt nice. Kom nu, dø nu. Haps, du har fået tid til at tage nøglen. Kom nu her, man. Han gider ikke dø. Så er den der. Lige tids nok til, vi kan respawn og få hi-hatten. Prøv lige at se den. Den er lidt smule mærkelig, når jeg alt dattet på, ikke også? Jeg kunne måske have taget håret af. Ja, det havde jeg så ikke tænkt på. Men jeg har ligesom gjort, så alle fik nøglen. Det var så lidt, Rayman, og det var så lidt Dennis. Jeg ved, Dennis skal jo sådan tak og så videre. Skal jeg stoppe? Okay, jeg stopper mig selv. Jeg håber næste runde, at vi ikke bliver hegnet. Vi er 4% ikke også, så det tror jeg ikke, vi gør. Så jeg tænker, hvad med at vi tager en eller anden awesome båd, som vi ikke har prøvet før? Vi kan vælge at købe piratebåden, men så igen så har vi The Flying Dutchman også. Og det er bare opgradering, jo den. Hvor er det, den er henne? Den er lige her. Det er bare lige opgraderingen, ikke også? Hvem er hej? Vi er i hvert fald ikke hej. Og så vi har 17 sekunder til at vælge. Lad os tage The Flying Dutchman, og så invitere alle. Sådan, jeg inviterede alle, jeg kunne. Gratis coins. Jeg tror, at min han sådan lad sig dræbe sig selv, eller sådan noget, fordi han skal bare lige gratis coins. Det kunne være, at vores gavmildhed over for kigen, det har gjort, at de andre, de også giver noget gavmildhed. Ej, hvor den cool. En bunny shark. Kan man købe den? Lad os lige se, bunny shark. Nej, man. What? Hvordan har han skaffet en bunny shark? Ej, den er da awesome. Wow. Okay, så det ved jeg ikke, hvordan man gør. Hvis der er nogen af jer derude, der ved, hvordan man får bunny sharken, så kunne det være, at jeg ligesom kunne skaffe den. Og så eventuelt lave en... Jeg ved ikke, om man kan lave en video med det, men i hvert fald, så har jeg den. Prøv lige at se. Bunny shark. Eller, hvad man nu kalder det, ikke også? Kom her, mister. Så kom. Nedlæg ham. Det. Affyr. Nok ham. Ned med hejen. Det kan godt være, at han er sød, ikke også? Men han er alligevel en hej. In the end of the day. Vi kunne også vælge de andre. Lad os vælge de andre. Skal vi ikke gøre det? Du. Kom nu. Hej, Basse. Så kom, hej, Basse. Det er vores bagdel, du er ved at spise der. Hej. Ja, nej, ja, vi er søde imod dig. Du behøver ikke gøre det der. Du behøver ikke. Vi var faktisk rigtig, rigtig søde imod dig. Du behøver slet ikke gøre det der. Den er væk nu. Hvor er den hen? Hej, Basse. Er den væk nu? Nej. Op på skibet. Nej, den var op på skibet. No. Og så ved jeg ikke rigtigt. Kan vi så... Ja. Vi står op. Hallo, er der redning i sigte? Nej. Så slapper vi lige af. Jeg kan ikke se nogen redning overhovedet. Det er et problem. Apropos hejgab. Han kommer. Pas på. Hej, angreb. No. Det er en
absurd sur hej, det der absurd sur. Det kan man godt sige. Nu. Nak hegn. Nak hegn. Ja, yeah, ned med hegn. Woo! Jeg ved ikke, om det var mening, eller en faktisk prøvede at spise, fordi det der, det var virkelig tæt på, man. Okay, så Tornhjold, jeg klarer den, Lukas, Fie, SG, Raymond, Martin og Cecilie klarer den. Var det ikke Cecilie? Jo, Cecilie, hun klarer den. Nice, man. Hvis der er nogen af jer derude, som ligesom nogensinde har prøvet at spille med mig i Roblox, ikke også? Skriv lige ned i kommentarfeltet, og så eventuelt skriv jeres Roblox username. Fordi så kunne det være, at jeg ligesom kan huske, at jeg spiller med mig. Fordi jeg ved, Raymond han spiller i hvert fald en masse. Jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg spiller en masse. Og så er der Lukas og nogle af mine andre supersoft. Men så er også Dennis for eksempel. Og nogle af de andre inde. Nej. Hvad for en båd skal vi tage? Jeg så ikke, hvem det var der på. Skal vi gøre noget? Okay, vi gør noget. Da. Kom nu. Kom nu. Ja, alle join båden. Der er kun plads til tre. Alle join båden. hvor er det godt, man. Nej. Vi tager. Nåede jeg det? Nåede jeg at tage RGB-sleden? Eller nåede jeg det ikke? Fordi jeg tænker, det kunne være sjovt at se, om vi kunne holde... Jo. Det kunne være sjovt at se, om vi kunne holde dem indenfor. I skal ikke sejle den båd der. Så kom ombord. Op i kanen med jer. Op i kanen. De skal op i kanen med sig. Op i kanen. Kom op i kanen med jer, mand. Kom der op i kanen. Kom nu, mand. Op i kanen. Okay, så det... I skal vende i kanen. Flygt. Jeg kan ikke redde alle. Flygt. Oh boy. Okay, så er det vi nok. Der... Cecilie står bare chiller, mand. Hvad laver du, Cecilie? Du er nødt til at indbord, vel? Du er nødt til at være herinde. Lad os lige se her. Jeg ved ikke rigtigt. Skal jeg prøve nakken, eller? Lad os prøve nakken. Angreb! Jeg ved ikke, hvor den er henne. Den er herinde. Bare hold den inden, Torten. Hold turden inden. Jeg er ingen anelse, om vi rammer den eller ej. Hallo, hej, Ben. Man kan bare se, hvor hegn går hen, fordi der er den der kige der. Det er også akavet, det der. Det må I gerne stoppe med. Det er det, jeg plejer at gøre, ikke også? Men det må I faktisk meget gerne stoppe med. Altså, jeg ved ikke rigtig. Hallo, hej, Basse. Kan mærke den. Nej, det der skulle du ikke gøre, men. Nu spiser den deres fast. Det er fint nok. Det var ikke engang mig, der gjorde det, det der. Og så, Det er fint nok. Nej! Allo, kan vi lige få vendt det derovre, ikke også? Næ. Ja, det er. Det er også ægget. Vi overlevede hajangrebet. Nice. Okay, det der, det var absurd tæt på. Det var nok lige i alle erkendinger også. What? Det der var tæt på. Det var Cecilie, Arthur, Raymond, Ronnie og mig, der overlevede. Oj, der er nogen hernede. Hallo, det her, det er det sejste klub hernede. Men prøv lige at overveje det, ikke også? Skulle du gå der? For sådan at være for real, ikke også? Prøv lige at overveje, hvor cool det hernede, det ser ud. Det ser jo absurd cool ud med sådan en hule, hvor der ligesom er hej-ansigter, eller... Hvad kalder man det? Skelet? Hej-gab-skelet? Og jeg kan vise du. Da-da-da-da! hvor er det nice, man. Oj, hver overlevende er dræbt. Nej. Så det er infection igen, så hver overlevende, der ligesom dør, bliver til en hej. Okay, så hvad med, at vi vælger... Mosasaurusen. Det burde kun være lovligt at tage den dårligste hej, når det var. Okay, så vælger en, hvor alle ikke var med. Og så skal det være en hurtig. Kom der, alle sammen kom på båden. Det er en stealth boat denne gang. Jeg troller ikke denne gang. Bare rolig. nej, vi kom nu og join min båd. Du kan godt droppe det der. Det er i mit førersæde. nej. Kom her, førersædet. Jeg tror, jeg kom på førersædet. Nu skal vi til sådan og sætte jer ned, fordi altså... nej, hegn er der igen. Nu skal I til at sætte jer ned, fordi ellers får I ikke nogen sædeplads, jo. Torten er fan. Det er glad for at høre, Esa. Men du skal sætte dig ned. ellers så bliver det en rusketur. Jamen, I skal sætte jer ned indenfor, men. I kan ikke bare alle sat sig ned. Alle har sat sig ned. Og så er det under vand. Bip. Jeg kan godt lide, at dem her herude, de bare... Så undgå, så vi ikke dør. Ja, jeg skal nok undgå, så I ikke dør.
Vent, betyder det, så undgår vi ikke... Nej, så undgår vi at dø ikke. Hvad? Det forstår jeg ikke. Okay, så jeg tror, at det jeg mente var, at jeg skulle sørge for, at de var i live. Prøv at se, der er hegn. Der er hegn i sit naturlige habitat. Og i mellemtiden kan vi stå og skyde på den med vores turret. Vi så bare nemlig med sig hejtænder. Prøv at se, vi får en hejtænd hver gang vi nakker den. Hejtænd. Ja tak, masser af hejtænder, man. Woo! Åh nej, Raymond Blue Hein. Okay, så det er fint nok. Okay, så hvis vi vælger en hurtig båd. Den er i teorien hurtig, og så vil inventere alle og sørge for, at de overlever. Og så giver Raymond kamp til stregen. Det tænker jeg sagtens, vi skal gøre. Kom nu, alle sammen join min båd. Alle sammen. Alle og enhver. Alle sammen join. Så jeg inviterede alle overhovedet muligt. 3, 6, 9, 10, 11. Så der er 11, der i teorien kunne join. Nej, du må ikke. Nej, det er mig, der styrer båden. jeg skal vi lade Dennis sådan, ved jeg. Vi lader Dennis styrer båden. Så må det afgøre, om vi vinder eller ej. Kom, styrer båden. Kom der, styrer båden. Sådan. Så er det bare med at styre os mod vinding, eller hvad man kan kalde det, ikke også? Jeg føler altid, at det er de forreste sæder, der er mest udsat. Så jeg håber lidt, at jeg ikke dør. Det her bogstaveligt talt sagde, det var ikke også, at jeg har den største far for ikke at dø, så jeg håber ikke, at jeg dør. Og der er en anden, der ejer FGB-båden. Den er nice. Eller slæden. Du skal ikke styre os ind i Dyrn, vel? Nej, okay. Altså, vi er ikke døde endnu. Så det går da meget godt med at få styret den båd der. Jeg ved dog ikke, om vi overlever 3 minutter mere, må det næsten være lige under. Hvad er det, du laver? Og skal vi prøve ligesom at få den sådan drejet? Lad os prøve. Fordi så giver vi nemlig den iskylden, hvis den vender rundt. Okay, det er måske også lige undok. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg har jo prøvet at få den 180 grader vendt rundt på et tidspunkt. Men så... det er tykt horn alligevel. Prøv lige at overveje det horn der. What? Hvad skal der ske? Okay, men jeg har jo lidt sådan før prøvet over... Hvad er det, du laver dernede? Hvad var det, jeg skulle til at sige? Jeg har ingen anelse om, hvad jeg skulle til at sige. Hvis der er nogen af jer derude, der har en anelse. Bare en lille smule anelse om, hvad jeg skulle til at sige. Så vil jeg bare gerne skrive det. Jeg har seriøst ingen anelse. Men, kan man komme derop? Vi skal jo lige huske holde på... Eller, Denise skal holde på at stille. Forkert tidspunkt! Panik! Okay, så vi er stadig... jeg skulle lige til at skrive, at jeg... gerne vil det op, men det kommer så ikke til at ske. Lige her, og så vil vi gerne... Jeg vil gerne op i masten, mand! Okay, så det kommer ikke til at ske. Hvad er det blå? Hvad er det blå, det er noget? Jeg kan godt vide det, men jeg kan ikke se, hvad det er. Det er en eller anden neon ting. Hvorfor er der en neon ting i min piratbåd? Eller den flyvende hollænder? Hvorfor er der en neon ting der? Ved jeg, vi kan bare gøre sådan her, det er fint nok. Nej! Hallo, panik! Hjælp mig, mand! Hjælp mig! Eller anden! Nej, jeg vil ikke. Okay, så vil jeg køre. Eller sejle, eller hvad man siger. Så vil jeg gerne op. Nej. Jeg vil gerne op. Nej, det er svært at komme op, når det er, du sejler med. Sådan. Bare lige hele vejen op. Ja, det er også akavet. Sådan, vi er hele vejen op. Så er jeg med at sejle, du. Hvad skal der ske? Jeg vidste ikke, man kunne komme hele vejen op. Hvor det er awesome! Prøv lige at se, vi er hele vejen oppe i toppen af skibet! Okay, så jeg ved ikke rigtig, hvor Raymond han er inde. Men vi klarer den. Vi overlevede alle sekunderne. Så kan du lære det, Raymond! Lige ekstra hej til dig. Okay, han fik ikke faktisk. Det er fint nok. Så jeg tænker lidt, gudinde, at jeg vil stoppe dagens episode her. Vi har simpelthen fundet ud af, hvad man fik ud af her i Sharkbite. Eller fundet af, hvad man fik ud af. Vi har i hvert fald fundet sådan ud af, hvad man fik den her hejtims. Og udover det, gudinde, så håber jeg, at I nåede dagens episode af Sharkbite. Fordi jeg synes, det er underholdende at optage Sharkbite hver evigt til gang. Og jeg tænker lidt.
at til næste gang, ikke også gutter og gutinder, kunne I så ikke lige skrive ned i kommentarfeltet, hvis jeg har en god idé til, hvad jeg sådan skal lave Sharkbite, skriv ned i kommentarfeltet. Udover det, så må I også meget gerne smide videoen et like, og så som sidste, så må I meget gerne abonnere på kanalen for fremtidig indhold, og så vil jeg sige, mit navn er Sunshjold, der var en stor fornøjelse, og ses næste gang.